Mads Jørgensen, Vildbjerg Cup, det er åbnet igen. Det er ikke første gang. Er glæden lige så stor hver eneste år, når det bliver åbnet? Absolut. Lige nu der står vi med den fornemmelse, som alle de står med i juleaften. Nu har vi gjort hele arrangementet klar, og nu er vi klar til at pakke gaverne op og nyde de næste 4 dage. Så det er absolut lige stort hver år. Man har næsten glemt, hvor stort det er. Det er Nordeuropas 4. største stævne, og hvorfor bliver det ved med at være det? Jamen, vi tror på, at vi har et godt koncept, vi har en god kvalitet, vi har nogle gode baner, vi har noget godt mad, og vi har 1000 frivillige hjælpere, der kommer hver år og hjælper. Så vi kender godt betingelserne for at lave et godt stævne, og det tror vi rammer meget godt med det, vi har her. Hvor stort et tilløbsstykke er Vildbjerg Cup, hvis man også måske kigger 10 år tilbage? Det har jo altid været kæmpestort. Jamen, det er jo kæmpestort nu. Altså, vi er 4.000 mennesker i Vildbjerg til daglig, og nu er vi 25 i dag, så det er klart, at det betyder virkelig noget. Selvom man sidder udenfor og kigger og tænker, men det er jo det samme hver år, men alligevel så er der en udvikling indeni. Altså, vi kan jo bare tage al den elektroniske del, som vi har lavet bedre med resultatformidling, med direkte tv og alle mulige ting, som der kommer bare med udvikling i samfundet, som vi også er nødt til at følge med i. Så der sker en udvikling, og det vil der blive ved med at gøre i mange år endnu.